Det her, det er jo første gang, vi prøver det, så nu har jeg valgt at tage sådan en her. Og så prøver jeg lige at skrabe noget af malingen af lige så stille her i baner. Nej, det bliver flot. Det er overraskende pænt, det der inde under her. Nu kommer det spændende, så griner lidt. Nu skal vi have den her op. Og da vi jo ikke har prøvet det her før, så er vi ikke helt lige klar over, hvordan. Men har en idé om, at det her måske kan lykkes. Og jeg har det sådan, man er nødt til at prøve for at finde ud af, om det virker. Så nu løfter vi. Næste udfordring, det er så at få tallerkenerne op. Den øverste kommer nok til at gå rigtig fint med. Det er mere den næste. Jeg vil se på, om malingen ikke går ind i her. Jeg har en idé om, at den maling, der er her, også kommer til at presse ind på den maling, der er inde under tallerkenen, og det mønster, der er inde under tallerkenen. Når jeg nu stikker mine fingre ned i det her, så vil der jo nok komme en lille fingeraftryk, men det må være sådan, det er. Ja, desværre. Det var trykket for tallerkenen, der gjorde det der. Det var lidt ærgerligt egentlig, at den lige fik gjort det. Ja, det var det for nu.